Køge Container Service er både vognmandsforretning og affaldscenter. Vores dygtige medarbejdere klarer transport af affald for private, såvel som firmaer og industri. Køge Container Service har egne lastbiler og kranvogne. Affaldscentret udlejer minigravere, duser, gummiged og gravmaskine. Desuden kan vi levere sten, grus og muljord. Vi lægger vægt på, at arbejdet bliver gjort ordentligt. Kontakt os og få et godt tilbud.